Hver dag optager vi øjeblikke, vi gerne vil huske. Men indimellem fanger vi situationer, vi aldrig glemmer. I aftens episode skal vi til oversvømmelse i hovedstaden, bjergbestigning i Tibet, og så skal vi ud og sejle på sådan en. Det er dem, der er aftens hovedpersoner. Dette er deres egne optagelser. Det er jo sindssygt mængder vand at få hele det her område til at begynde at blive så højt, så det ryger ned i skakten derovre. Så det var helt vildt. Ja, der kan falde så meget regn i lille Danmark. Jeg var målløs, da jeg stod derinde og så naturens rasen. Det er den 14. august 2010. Jeppe Moldsen og hans 2 døtre tager ind til Ryparken station på det ydre Østerbro i København. De er kørt fra familiens hus i Gentofte for at se nærmere på det voldsomme regnvejr, der denne dag har ramt hovedstaden. Det er simpelthen vildt at tænke sig, at hele det her område har stået under vand. Og ikke bare i 5 cm, men knæhøjt på de laveste steder. Ikke? Det er imponerende simpelthen. Det er jo sindssygt. Kommer vandet væk igen? Det ved jeg ikke. Jeppe Moldsen har tit hævet sit kamera frem, når vejret har vist tænder. Og det går hurtigt op for ham, at vejret denne dag er noget ganske særligt. Det er voldsommere end noget, han nogensinde før har oplevet. Men det var så derinde, hvor jeg lavede de optagelser af rulletrappen og de ting og sager der. Men det er ikke kun indenfor på S-togstationen, at der er masser af vand. Ligesom mens vi kom her, begyndte der at fylde det her område op, ikke? Og stige, og så begyndte at flyde ned i den skak derovre. Et skybrud karakteriseres ved mere end 15 mm regn på 30 minutter. Ifølge DMI falder der denne dag i København næsten det dobbelte på en halv time. Da vi stod hernede i starten og synes det var meget sjovt at se det fossede ned for enden dernede over på den anden side af vejen, så kunne vi sådan begynde at fornemme, at nu begyndte det også at komme ned fra den her side af. Det var jo meget sjovt lige i starten der, men det kom lige pludselig hurtigt. Pludselig var det, som er en trappe her, et lille vandfald. Så var det, at vi tænkte, nu var det vist tid til at komme op. Vi vender tilbage til Jeppe Moldsen lige om lidt, hvor vejret bliver endnu vildere. Fra skybrud i hovedstaden til bjergbestigning i Tibet. Den eneste overhovedet. Alle er gået ned. Jeg er træt. Store oplevelser, store bjerge er for mig store eventyr. Jakob Urt er 34 år gammel. Han besteg sit første bjerg som 17-årig, og siden er det blevet til over 100 ekspeditioner. Men bjergbestigningen, det er for mig det ultimative eventyr. Denne gang er målet toppen af verdens 6. højeste bjerg, Choyuk, på 8.201 meters højde. Store bjerge har bare en eller anden tiltrækningskraft, som gør, at man må det op. På vej op ad bjerget møder Jakob Urt en italiensk kvinde. De beslutter sig for at følges ad, men pludselig tager eventyret i Tibet en katastrofal drejning. Den er helt gal. En af hendes venner er faldet ned i et forsøg på at sætte et telt op. Så har der været noget kraftig vind, og han er åbenbart blevet fanget i teltet, ser det ud til. Og han ligger i hvert fald med teltet over sig 400 meter længere nede. Den italienske kvindes ven er død, og Jakob Urt må nu overveje, om han overhovedet har lyst til at fortsætte op ad bjerget. Da jeg sad med hende italieneren og hendes døde makker lige foran mig, hvor tæt skal det komme på, før man synes, det er forsvarligt, det man har gang i?
Selvom Jacob Urt stiller sig selv det spørgsmål, så vælger han alligevel at fortsætte for at nå toppen af bjerget. Det lyder meget kynisk, men det er desværre gamet, at man kan falde ned, og man kan dø af det her. Så ser vi, hvor langt styrken rækker nu. Vejret på Choyou gør opstigningen vanskelig. Mange har allerede givet op, men ikke Jacob Urt. Han går alene mod toppen. Det sneer stort set hver dag, og det blæser stort set hver dag. Det gør, at lavinerne, de er utilregnelige. De kommer ned, hvor de ikke plejer at komme ned. 3 gange var der folk, der blev taget af laviner. Jacob Urt er fast besluttet. Nu går han mod toppen af bjerget. Vi skal op her. Lige om lidt skal vi se, hvad sådan en her kan. Men først skal vi tilbage til Jeppe Moldsen på S-togstationen i København. Så gik jeg med mit videokamera og tænkte, det kunne være nogle lidt sjove optagelser, sådan at se mine fødder nede i sådan et vandfald. Jeg går op ad trapperne der, og det var faktisk fordi jeg tænkte, nu må jeg nok hellere se at komme op dernede fra, fordi der var meget pres på vandet på det tidspunkt. Det er en usædvanlig aften i København. Et voldsomt regnvejr har ramt hovedstaden meget lokalt. Jeppe Moldsen og hans 2 døtre befinder sig lige midt i uvejret. Det steg rigtig hurtigt, så det var med at komme op på det tidspunkt. Men selvfølgelig havde stået inde på midten af gangtunnelen der, så kunne man da godt komme ud for en eller anden uheldig situation, hvor på en eller anden måde man ikke kunne komme ud hverken den ene eller den anden vej, ikke? Du kan prøve at se, nu den allerede fyldt op. Det bliver ved med at regne. Normalt skybrud herhjemme 10 minutter og et kvarter, så er det overstået, ikke? Men det blev ved simpelthen. Senere på aftenen rykker regnen også nordpå, og i Vedbæk får de, hvad der svarer til 1,5 måneds regn alene denne dag. Det voldsomme skybrud ender med 13.000 anmeldte vandskader i København og omegn. Jamen det var de ekstreme mængder regn, der faldt der, at det kunne blive ved og stå og se ud over sådan en 6-sporet motorvej, man normalt kører til og fra arbejde. Jamen jeg tænker over det ret ofte, vil jeg sige, når jeg kører forbi. Jeg tænker, at ufatteligt at hele det her område står under vand. Maskinen hedder en waterflyer, og sådan her ser instruktionsvideoen ud. Det ser legende let ud, og det synes Bo Andersen også. Jeg synes jo, jeg har luret fiduserne af. Bo Andersen har besluttet at importere waterflyeren for at sælge den i Danmark. Nu skal han ud og prøve den for første gang. Kammeraten Flemming filmer det hele med sin mobiltelefon. Ja, der står en del tilskuere jo. Og der var jo en del mennesker ude og gå tur og så videre, og de havde jo travlt med at stå stille lige der og skulle se, hvad der var, der foregik med den der store aluminiumsstems, der stod ude på broen jo. Så der var jo sådan lidt, man kan jo kalde det præstationsangst og alt muligt. Jeg vil jo gerne lige vise, at det her, det kan jeg sagtens. Det er sådan her, det skal gøres. Hvor svært kan det være? Jeg har jo set videoen. Men det går hurtigt op for Bo Andersen, at det ikke er lige så nemt, som det han har set på videoen. Jeg synes jo, at jeg gjorde det samme fra badebroen i Kastrup der. Det fungerede bare ikke helt på samme måde for mig. Så ham der, han havde jo ikke været i vandet en eneste gang med ham der fra videoen, så det skal jeg selvfølgelig heller ikke. Jeg havde dog lige taget mine sko af, fordi i tilfælde af vandet lige skulle stænke op på mine sko. Nå, men så stod jeg så i bartag. Ellers så står der lange bukser og t-shirt og det hele. Nå, lad os se, hvor det går. I dag er Bo Andersen blevet væsentligt bedre til det med waterflyeren, men han mindes stadig den første gang, hvor det gik helt galt. Og det fungerer jo efter bedste evne, når man har lært det. Du er god, mand! Men det er fuldstændig som at få klippet hovedet af og starte med at cykle første gang igen. Alt muligt motorisk og balance og sådan noget stemmer overhovedet ikke overens med det, som man kender.
Stemningen er væsentligt mere anspændt i Tibet. På vej mod toppen af bjerget Choyo er der nu kun 2 personer tilbage. Danske Jakob Urt og så en bjergbestiger fra Ecuador. De 2 er nu nået op i 8.035 meters højde. De har altså kun 167 højdemeter til toppen, men så viser sydamerikaneren pludselig svaghedstegn. Han sætter sig ned, og det han sætter sig, så kaster han op. Siger no more. Og kigger mig i øjnene, og jeg kigger ham i øjnene, og bare se, at lyset er slukket. Der er ikke mere at komme efter. Nu er jeg helt alene på det her fucked up bjerg. Jakob Urt ved, hvilke konsekvenser det vil få, hvis han kommer til skade, når han er alene på toppen af bjerget. Falder jeg nu? Falder jeg og bryder min ankel? Falder jeg og brækker et ben? Eller bliver jeg bare så træt, at jeg ikke kan gå mere? Jamen, så dør man. Så dør man på det bjerg der. Så det bliver lige pludselig meget intens, og der kommer nogle følelser op i mig, som siger gå ned. Nogen siger gå op. Jakob Urt føler ikke, at han har nået sin egen grænse endnu. Han går videre, og næste gang han tænder for kameraet, kan han komme med de forløsende ord. Toppen er nået. Jeg klarede det. Fuldstændig vanvittigt. Jeg er den eneste overhovedet. Alle er taget hjem. Alle er gået ned. Jeg er træt. Jeg fryser. Og jeg bliver rørt over, at det, jeg havde som mål, det er lykkes. Prøv lige at se. Jakob Urts drøm går i opfyldelse i Tibet. Jeppe Moldsen får nogle helt enestående billeder i kassen i København, og Bo Andersen går lige til bunds med sin waterflyer. Fælles for dem alle, det blev fanget på bånd.